selve og i denne her time, ja, der fortsætter vi portrættet bag stemmen på Svane Musikradio. Og du får lige om et øjeblik også trafikopdateringer, så får du korte nyhedsoverskrifter fra stiften.dk Østen og vejrudsigter. Og inden klokken den bliver 18 i eftermiddag, ja, så får du også en biograf oversigt. Du lytter til programmet Kom Godt Hjem, og hvis du er på vej herude i trafikken, jamen så kan jeg fortælle dig, at der er ingen trafikalske problemer på E45 Østjyske Motorvej, hverken mod Aalborg eller på vej mod Skanderborg og Vejle. Der er lidt kraftig vind på Storebæltsbroen, hvis du skal den vej over, så tag hensyn til det, når du når frem. Ellers kom godt igennem midlertidstrafikken og kom sikkert hjem. Husk at have den rigtige afstand i trafikken og lysene tæt. Og at du på cyklen, jamen så husk cykelhjelmen og på at baglygte. God tur hjem, og som sagt, det her det er programmet Kom Godt Hjem. Efter det næste stykke musik, så får du en opdatering fra testen.dk Østland. Her er Øvevoksen og One Way Ticket. The best radio on the web. Swan Music Radio. Yeah.
Meet me over 3 o'clock or day 20. Here are the short news with Michelle on Swan Music Radio. At the time, you keep putting me slaves to pussy physical instrument. And the first, that's going to hit you, control. All those top, the hope of the day. It's been smooth, the metal was mainly horrible. Flere sager i Østland, flere og køreskoler, skyder deres elevers kørekort. 20% med helt unik bryllupsgave. Camilla sparer dræbte sin kæreste 17 år efter tilbyder Camilla sin far. 17-årig dreng anholdt efter at have gramset på to piger på det bane. Billigst i retten efter cykelrytters død, havde jeg bare set skilten, hvor jeg ikke kørte den vej. Hvis du vil have det fulde overblik over de her korte overskrifter, jeg vil så gå ind på stiften.dk Østland og se de fulde. Se hele artiklerne bag de her overskrifter. Det var de korte nyheder på Svane Musikradio. Næste gang der er korte nyhedsoverskrifter, det er på onsdag klokken 3:15. And now, more of the good music on Swan Music Radio.
For anden gang i dag fik vi Lambada her med Koma. Og så skal vi ellers tilbage til portrættet af stemmen bag Svinde Musikradio, den 56-årige transkønnede Michelle. I by Skolehjem oppe ved Årsædet var lige sendt hjem på 14 dages efter weekend ferie, efter jeg fortalte forstanderen, at eleverne havde, nogle elever havde gokket næg i håret på mig. Det var dejligt at være hjemme og hygge mig med mine veninder. Så ikke ret meget til min mor, fordi det valgte jeg simpelthen, jeg kunne ikke rigtig overskue og være sammen med hende på det tidspunkt. Så kom dagen, hvor jeg skulle tilbage. Min far kørte mig op, og jeg var så bange. Jeg frygtede jo, at eleverne ville mobbe mig endnu mere, og frygten skulle blive til virkelighed. Jeg ankom op på Forveje og fire efterskole, og der var en af lærerne, der tog sig af mig og sagde, nu skal du høre her, du skal bo sammen med mig. Jeg kom med ham hen til hans lærerbygning, hvor jeg fik et værelse helt på mig selv. Det mærkede de andre elever hurtigt, og mobbningen den steg i grader. Den blev værre og værre, og mere og mere intenst. Dagen efter kaldte forstanderen os sammen, og de andre elever fik at vide, at nu måtte de være søde ved mig, og at de skulle passe på mig, og vi kunne have sådan en slags ting til at ske på vores efterskole. Men det reagerede eleverne negativt på. Dagen efter ventede 50 elever mig ryggen. Jeg var alene. Palle alene. Helt alene i verden. Der var ikke nogen, der hjalp mig. Ikke engang med at holde døren. Ingen gad at snakke med mig. Jeg var bare luft. Det var hårdt 3 måneder uden kommunikation af nogen af de andre elever. I de 3 måneder var det eneste, jeg kunne snakke med, det var lærerne. Eleverne gad ikke engang at spise sammen med mig. Jeg havde helt bord på mig selv. Der var ingen, der gad at dyrke sport eller fritidsaktiviteter med mig. Selv når jeg skulle hjem på weekend, så skyndte de sig ned i bæreste del af toget, og jeg fik ikke lov til at komme ind i den kupé og sætte mig ned. Jeg var så ked af det, som jeg kunne være. Jeg glædede mig bare til at komme hjem til min far i weekenden, og glædede mig til, at opholdet snart skulle slutte. Det gjorde det så også, og på afslutningsdagen, hvor der var stor festivitas, og eksamensbeviserne skulle udværes. Jeg havde fået middel karakter, og det vidste man godt på grund af alt, hvad der var sket, og klappede alligevel i hænderne. Det gjorde eleverne ikke. Min mor var der og viskede, godt gået, min dreng. Min far var der selvfølgelig også. Men det er en gang, hvor jeg er nede til at tage med min mor.